No. Så var over dem, og så også Lester. Basic. Ja, kunne vi få sådan for det der klamme fodbold, og så finde tilbage til Counter-Strike? Okay. Hej ho. Moinks! Jeg dreng, jeg går midt. Ja, jeg stod i spawn for helvede. Jeg skulle jo ikke A eller B. Ja, godt det der, dreng. Jeg sidder hernede på bottom fraggen her. Ja, efter første runde. De er midt. Apparently er der en i fucking B-apartment, der sidder i smoken. Skørt på 69. Det er godt, jeg er glad for jeres vej. Jeg fik ikke nogen der. Rolig. Også B-spillere, det gør jeg heller ikke med. Også B-spillere, vi holder sammen. Ej. Noget apartment. Er der nogen våben der, Marco? Ja, der ligger 4. Check. Hvad fanden? Hvorfor vil han kigge i connector? Der er en tab med. Højre, bag pinden. Kar. Der er ikke nogen kar. Short. Det var Godt med few. Kar. der var en kar, det var ham, der var bag pillen. Ja, bilen, sjovt nok. Det er ikke engang fordi han prøver at Skal jeg kaste en smoke? Eller vil du bare... Ja, det må du gerne, det må du gerne. Hvorfor timingen er så fucked? Okay. Han kan wallbang mig i hovedet hele tiden, mand. With the chicken knife kill. What a smoked. En af dem er nok til du bare kunne right-click ham, og så vil han dø. Nej. Satans. Hørte de mig ikke? De hørte mig ikke. Jeg troede det var en enemy, eller en teammate. Bagfra. Knife! Let's go, Marco! Ja, Marco, baby! Ja, Marco! Let's go, gutterne. Jeg ville gerne lige have haft en runde mere, fordi jeg hader Taser på Rush. Jeg vil gerne have 6 runder mere. Okay. Fuck, hvad er det? Det der lige tog en stor fed tidsmand ned i halsen. Det er mig, der drikker vand i min drikdunk. Ja, det må du længere ud på landet med, dreng. Det lyder ligesom hende, det lyder ligesom hende der. Det der, det var altså ikke vand, det kan mine altså godt høre. Det var savl rundt om et stort rundt objekt. Prøv at gå med og nakke ham der med. Han no-skød mig igennem smoke jump shot.